Ej, hvor er du lækker, Marley. Nissernes konge. Ej, hvor er du lækker, Marley. Den har tilbudt fødder. Ej, hej Frederik, hvor er du sej. Nå, hvor er du skøn. Rikke, Ej, hvor er han lækker. Rikke, se Frederik. Hej, Marley. Ja. Er den ikke fin, eller? Se, den kigger lige på os der. Hvor er den lækker. Whoop. Kattebagdel. Se. Nå, hvor er de søde, de krammer. Se. Nå, de krammer. De 2 drenge leger. Er du fjollet? Er du fjollet? Hold. Marley. Marley. Skal. Marley. Det kan lige være, at vi skal ned derfra. Spændende ben for sig selv. Ja, piller den til. Han er lækker. Dejlig, lille Marley. Skal den her.